Spawn. Han kommer fra. Der er mange hjorte herude omkring. Der er rigtig mange hjorte herinde af. Kom. Hvis du lige følger med, så skal jeg vise nogen. Nej, kom med her. Jeg skal vise nogen. Vi skal på siden. Hej! Yay! Wow! Jeg tror, der er en hjort, der er lagt af i hænden. Hey, kom, vi skal prøve at vise dig. Nej, der er sgu ikke nogen hjort. Det er sgu okay, jeg tror jeg lige. Jeg tror, det er et forkert tidspunkt, vi er herinde på. Det er mest om foråret, de er herinde på det hjort. Og der er det visdubbede hjort. Du kan kende dem på deres krøllede, grønne pubeshår. Jeg skal prøve at fange. Du er tekno. Der er hjort! Hallo drenge. Hold fanget den. Hallo drenge. Fik du den? Drenge. Hjort, det var meget hurtigt i dag. Drenge. Hjort, det var for hurtigt. Hjort, mand. Hjort, det var for hurtigt. Mikkel Rav. Jamen, nu er det faktisk sådan, at at jeg kan en historie om Mikkel Rev. Det var sådan, at jeg går pisse tidligt. Altså tidlig pisse. Pisse tidligt. En morgen. Ude i min have. Det er sådan, at jeg kommer gående, og lige pludselig ser Mikkel Rev. Jeg bliver stående og kigger lidt. Og så er det sådan, at Mikkel Rev bare løber lige forbi. Og Mikkel Rev løber faktisk så hurtigt forbi. Jeg er faktisk slet ikke når at se ham. Det er sådan, at jeg er faktisk slet ikke sikker på, at jeg har set min rev. Og det var sådan, så var historien faktisk. At jeg tog faktisk min rev den morgen. Eller måske ikke. Jeg kan faktisk sige, at min rev løb så hurtigt, at han fik støv i øjnene. Kan du godt stoppe med det der? Vi ringer til politiet. Han løb så hurtigt, at han fik støv i øjnene. Mikkel Rev. Kan du fortælle os lidt om, hvad du laver ude i skoven med børn? Jeg ved, du har børn herude. Hvad laver du med dem? Skal jeg så slet sagt papir af dem efter, at han bejer? Nu er det sådan, du skal svare på de spørgsmål, jeg kommer med. Jeg går. Ved du ikke nok? Der går bare sådan en lang en, hvor man bare kan rende, til ens hår bliver stridte. Man kan bare rende, så man får stridte hår. Jeg har rendt så meget, at jeg får dårlig ryg. Det er en alder. Men sådan er det. Sæt ned, men man bare rende. Kraftedeme, man bare rende. Bare rende. Så stærk, men for at blive stridte. Men det giver vi ikke. Hvad så? Jeg rendte i går. Hår bare stridte. Det er ikke godt for. Hvad laver du? Jeg fanger nogle bær. Hvad skal vi lave med dem? Du kan fandme ryge dem. Fandme ryge dem, og vi tosset. Bare ryge dem, og vi tosset. Bare stikke fingre op i mig. Vi kan bare blive...
Der er ingen, der behøver at vide. Nu. Det ved jeg ikke rigtig, man vil være med til. Der er ikke nogen, der behøver at vide. Bare os to bare ryge tosset og bare stikke fingre op i mig. Det er ikke lige mig. Pisse gerne have mig. Hvor skal du hen nu? Jeg går, og han giver mig lov til at rende med kniv. Jeg har fået fingre op i røvhullet herinde i skov. Alt føles som tomgang, jeg rykker ikke. Parkeringspladsen, den er stadig tom, så jeg henter en omgang og tømmer flasken. For her på pladsen vil jeg falde om. Du sagde, vi skulle mødes her på parkeringspladsen. Men du blev sniblen i snibær. Nu kan du ikke finde vej hjem. Jeg rasler mod himmelen, råber af fremmelen. Kæmper mod dæmoner, jeg vil have min ven igen. Jeg vil have mig selv igen, alene.